Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Hov. Så er det lørdag, vi har lige været ude at løbe, og jeg var mega træt, inden vi skulle løbe. Og jeg har taget sweaters på med at ende faktisk med at få varme, og jeg endte faktisk med at løbe 2 minutter. Jeg er ret stolt. I starten kunne jeg ikke løbe fra den ene lygtepæl til den anden. Første gang jeg løb 1 minut, der var jeg ved at dø. Nu kan jeg løbe 2 minutter, det vil sige fra starten af en vej og hele vejen ned den anden uden problemer. Så det går altså den rigtige vej med vores løbeprogram. Det er også meget stille og roligt. Det er noget med at løbe 2 minutter, gå et par minutter, løbe 2 minutter. Så jeg kan kun anbefale jer, hvis I skal starte fra bunden af ligesom mig, så print et løbeprogram ud. Det er det helt rigtige. Og jeg kan virkelig takke Thomas for at komme i gang. Jeg har simpelthen været så træt i dag, hvor han sagde, skat, vi skal ud og løbe. Vi løber 3 gange om ugen. Så tak, skat. Og vil du fortælle, hvad du skal nu? Du har sat mig af. Jeg skal løbe videre. Ja. Jeg løber min 3 km. Det er den første i år. Ja. Så nu håber jeg, holder hele vejen. Det er sødt, du lige løb først med mig og sætter så mig af, og så fortsætter. Det er jo fantastisk vejr. Så ja, ja. Man har bare lyst til at komme ud, ikke? Jo. Så det bliver spændende, hvordan det kommer til at gå første gang i år. Det er 3 km uden at stoppe, altså hvor du bare løber 3 km. Ja. Så. Sejt, skat. Hvilken musik har du i ørerne? Jeg har lidt blandet, lidt Miley Cyrus, og lidt Eva Max, og Avicii, lidt forskellige. Sådan lidt upbeat, ikke? Ja. Så man får lyst til at lige give den lidt ekstra gas. Åh, det kan jeg godt forstå. Nå, men så pøj, skat med det. Jeg vil slappe af imens og lige tage noget vand. God idé. Vi ses. Så fik jeg sendt Thomas afsted, og jeg fik hættetrøjen af, og jeg har godt nok også Among Us indenunder, men jeg kan godt lide Among Us. Men det korte og lange er bare, at der var så mange vipse i dag, da vi var ude at løbe. Og jeg har lidt angst for vipse, fordi hvert år er jeg bestukket af vipse. Det er ikke fordi, jeg ikke tror, jeg ikke kan tåle dem, fordi det kan jeg godt. Der er nogen, der bliver totalt allergisk over for vipsestik. Men jeg er bestukket en gang i halsen, og det gjorde sindssygt ondt. Og det eneste, jeg er bange for, det er at få en vips i munden, når jeg løber. Fordi bliver du stukket ind i halsen, kan du altså risikere, at det hæver op, og du kan blive kvalt. Og grunden til, at jeg er lidt hysterisk, det er fordi, vi er meget allergiske i min familie. Jeg kan huske, at min mor har fået noget nyt medicin på et tidspunkt, og på et tidspunkt, da hun har taget en pille, der gik ikke lang tid, noget nyt medicin, så kom hun ud til min far og stod sådan her, argh! Så hun havde fuldstændig op i halsen, så min far må ringe 112. Og hun nåede lige at berede i ambulancen. Jeg ved ikke, om de skød noget adrenalin ind i hende, så hævelsen forsvandt. Hun reagerede bare på medicin, men bliver jeg stukket i halsen, når jeg også er meget allergisk, at det gør nok mange mennesker, så risikerer man i hvert fald at hæve op. Og jeg ved ikke, hvad der sker i dag. Det er vrimlet med vipse, og på et tidspunkt røg der en ind under min trøje her, og Thomas han så det også godt. Og jeg var sådan helt hysterisk. Jeg stod sådan her for at få vipsen ud af trøjen. Gudskelov stak den mig ikke, men det var nok til, at jeg tænker, at jeg tager min adrenalin pind med næste gang, jeg løber. Der er en fordel ved at være gift med en læge som Thomas. Han har udskrevet sådan en adrenalinpind, så hvis jeg bliver stukket eller får et allergisk anfald, så kan man lige stikke mig i låget med den. Så slipper al hævelsen. Også hvis jeg kommer til at sluge en vips. Så den er rigtig smart at have med sig. Også hvis der er med børnene, de sluger en vips, eller har en vips i saftevand, og de kommer til at drikke. Så har vi den altid liggende herhjemme. Men, og vi har også fået lavet en udskrevet til mine forældre, fordi de er meget allergiske. Det havde deres egen læge åbenbart ikke lige tænkt på, så jeg sørgede for, at de fik sådan en pind liggende derhjemme, hvis det sker igen for min mor. Så skal de ikke vente på ambulancen. Så kan min far simpelthen lige skyde den ind i låret på hende og tryk, og så ryger det her adrenalin ind, så hævelsen forsvinder på den her anafylaktiske chok, som det hedder. Som der sker, når der er noget, man ikke kan tåle. Så jeg sagde til Thomas, næste gang med alle de vips i dag, der tager jeg sådan den der pind med, vi kan have, hvis der sker et eller andet. Så sådan er det. Nu vil jeg som sagt drikke masser af vand, og så vil jeg vise jer noget nyt. Jeg har fået shoppet til mig selv. Apropos allergi, så er jeg meget allergisk over for hårfarve også, og det er ved at være tid til, at jeg skal farve mit hår igen. Det er ved at være gråt i bunden, og denne her gang har Thomas hjulpet mig med at gå ind på nettet og finde en økologisk hårfarve, som forhåbentlig ikke har alle de der ting i sig. Ammoniak, nej, jeg ved ikke, det er ikke ammoniak, fordi det er der faktisk ikke rigtigt i meget af det nu til dags, men det er... Ja, der er ikke ammoniak i, men det er der vist heller ikke de der, I bare køber i Matas. Men det er også, det skulle være meget bedre, 100% sådan noget økologisk naturligt noget. Jeg håber i hvert fald på, at jeg ikke får en lige så stor allergisk reaktion, fordi jeg har ikke lyst til at være gråhåret. Og
det kræver, at jeg farver mit hår. Det er bare så øv, at jeg er allergisk over for hårfarve. Så jeg prøver at tage en allergipil inden og efter, jeg har farvet håret. Altså den ene dag og så dagen efter. Så håber jeg på, at jeg slipper lidt for en allergisk reaktion. Men nu har vi prøvet noget mere økologisk noget. Vi har googlet det og prøvet, og så prøver vi denne her. Og så håber vi, det går. En anden ting er, at vi har jo ikke rørt kage og slik nu i snart 14 dage, og jeg er så stolt, at jeg er kommet ud af mit sukkerbehov, og det rører mig ikke, at min datter Nadja sidder og spiser chokolade og spiser popcorn. Jeg laver det gerne til hende, når hun kommer på besøg og har fri fra sit arbejde. Altså, jeg tænker ikke over det længere. Jeg gider ikke engang røre popcorn og chokolade mere. Jeg vil gerne lave det til mine børn, men jeg spiser det ikke selv. Og det er rigtig rart, at trangen til alt det søde, den har jeg ikke mere. Jeg vil meget hellere sidde og nyde en kop kaffe. Så jeg tror, at første gang, jeg tager mig et stykke kage, det er nok til Malles fødselsdag den 12. maj. Der tager jeg selvfølgelig et stykke lavkage med de andre. Men ellers så har jeg slet ikke behov for alt det der i hverdagen. Men en anden ting er, der skuffede mig en lille smule, det var vægten. Jeg startede med at veje 85 kilo, hvilket er alt for mig. Jeg plejer at veje 65 kilo. Så på 12 år, jeg har været gift med Thomas, har jeg jo taget næsten 20 kilo på, ikke? Og på de 14 dage, den første uge, tabte jeg 1,5 kilo. Der kom den ned fra 85 kilo til 83,5. Og nu her i nummer 2 uge, står den stadigvæk på 83,5. Så jeg har tabt mig mange centimeter mave, men vægten er ikke gået yderligere ned her på anden uge. Og det er lidt øv, men man skal selvfølgelig ikke miste motivationen. Man skal bare tænke, det sker nok i næste uge, lige pludselig ryger der kilo. Så jeg fortsætter den sådan livsstil, og det der med, at der også sker noget om maven, det synes jeg så også giver noget motivation. Så det er også vigtigt at måle sig om maven. Men det var lige lidt om vægten. Nu skal I se noget andet, jeg har shoppet til mig selv. Simpelthen shoppet i Matas, og det er altså ikke reklame eller noget. Det er bare for at vise jer noget, jeg har købt til mig selv. Nu er det snart og sommer. Jeg har købt den her Filorga. Det er noget af det bedste mærke mod rynker. Jeg har også en dagcreme, natcreme og øjencreme, jeg bruger i Filorga. Og denne her, der er mod solen, og så kan jeg bruge den her til kroppen, så jeg også bliver brun, og samtidig beskytter den mod solen. Og det er, når man er omkring de 50, så er den her rigtig god. Din krop bliver brun, og der er solbeskyttelse i, og så det er til kroppen. Så den har jeg købt. Og så har jeg købt denne her. Igen i mærket Filorga, og det er til mit ansigt. Det er også UV, og der er noget brun farve i, og beskytter mod solen, og den er så bare til ansigtet. Og den er også rar at have i tasken, hvis man glemmer at tage solcreme på, og man lige sidder på en legeplads og får alt for meget sol i sit ansigt. Det skal man passe på med, når man bliver ældre. Så kan man lige tage lidt af det her i ansigtet, og den her så til kroppen. Og sidste ting, tror jeg, jeg fik shoppet. Det var denne her. Jeg kender ikke det mærke. Jeg har i hvert fald, jo, jeg har hørt om det, men jeg har ikke prøvet det mærke før. Jeg skal lige vente den om. Sådan. Det er en serum til ansigtet. Og det er også noget, der beskytter, tror jeg, mod solen. Og den har jeg i hvert fald også købt. Og skal selvfølgelig også prøve den her i morgen. Så det var lige de tre ting, jeg havde købt fra Matas. Og denne her fandt vi inde på nettet. Men det var alt her for hyggehjørnet i dag. Husk at give videoen et like og abonner, for når jeg når 10.000 abonnenter, og det gør jeg faktisk lige om lidt her på hyggehjørnet, så vil jeg lave en giveaway herinde. Så skynd jer at sige til alle, I kender, om ikke de skal abonnere på hyggehjørnet, fordi lige om lidt, så runder vi altså 10.000, og så prøver jeg lige at finde på en eller anden god præmie til jer. Altså, man kan vinde, ikke, i sådan en giveaway. Tak fordi I så med her på hyggehjørnet. Ha' en rigtig dejlig lørdag. Tak fordi I så med.